inner gas. Yes. Så giver vi en gas. Ja, for satan. Yeehaw. For satan, kys min kone nu. Kom nu bare, vi giver den gas. Og det med håret tilbage. Der er øl nok så bare... For satan, nu kører man. Der er fest i nat. Der har du fået øl, eller hvad? Så kører du. Der er party med fællesang. Vi fylder vores glas. Are you ready? Sæt i gang. Kom, så giver vi det gas. Ja, det er sådan, at det skal synges. Ja, ja, ja. Nu skal jeg ud og give den noget gas, tror jeg. Ja, lige præcis.